Så Mogens, hvad er det, der skal ske her i dag? Jamen, vi skal prøve at finde ud af, hvor mange krabber vi finder inden for et bestemt areal. Så jeg går et ganske bestemt antal meter, f.eks. 20 meter med en 4 cm bred vejhånd, og så ser vi, hvor mange krabber vi fanger af den her størrelse. Det prøver vi forskellige steder med forskellige tidspunkter af døgnet. Fantastisk. Jeg filmer, når du gør det. Du kan bare gå i gang. Jeg tager også tid på det. Jeg siger, når der er gået 30 minutter. Er det okay? Ja. Så, nu er det 30 minutter. Sekunder. Der er mange snegle. Hvor mange krabber kan vi se? En. Hvad? Det er ikke særlig mange, men... Ej, der bliver 1, 2, 3... Ja, de bider jo, og der er der også rejer i. Hvor bliver dog der med spanden? Der er mange af de der små snegle. Hvad er nu det for nogle? Det er strandsnegle. Ja. Der er en del rejer, er det ikke det? Men de fleste, er det hesterejer? Det er tangrejer. Ja. Se her, han der har fået fat i en hund. Hvorhen? Der var, nå ja, den lille der er hunden så. Og når hun lige har skiftet skal, så parer den sig. Okay. Det er kun den. Altså den lille der, det er hunden, den lille brune, den lille røde der? Ja. Ja. Nu skal jeg så på hende. Altså vandets kvalitet ser da fint nok ud, gør den ikke det? Jo. Altså det er da rent og pænt. Men bunden er sort. Nå. Okay. Nå, vi tager lige, nu stopper vi lige her. Se, her er lige en tangsnare. Nå, der var tangsnare. Den skal vi da passe på. Nej, det var da en, tangnål. En yderst gravid tangnål. Ja, den har smidt nogen af... Det er den nok gjort lige, da vi kom her. Det har smidt nogen af ordene.